Yo, what up, boys and girls, og velkommen til den her YouTube-video, hvor vi i dag har anden uge og kvartfinalen af FNCS. Mig og Anders, vi er altså stadigvæk med og kæmper om at komme videre til heatsene i FNCS, og i den her video, der kan du altså se, om vi klarer den. Hvis jeg skulle give et lille tip til dig derude, så vil jeg også trykke på subscribe nedenunder, fordi den næste YouTube-video, der kommer jeg altså til at lave en kæmpe giveaway sammen med SEALSERIES, hvor vi giver 3 keyboards ud, 3 headsets, 3 mus, 3 musemodders, altså 3 hele setups. Så få trykket på subscribe-knappen allerede nu, så du derude ikke misser den. Og ved du hvad? Nyd highlights. I guess det er sådan, det er en lidt bedre end DMR, fordi hvis du får en late game, så er den ikke sådan fully umulig. Der er tvin med. Så vi replace den der højre side, vi har replaced et par gange. Lige foran os. What? Jeg ved ikke, prøv hurtigt. End. Død. Jeg sagde død, inden han var død der. Jeg ved ikke lige, hvad han laver. 4-4-5. Tag Priel på. Priel på. Jeg tager noget med den. Ja, kom. Okay. Ja, tag Priel på. Her. På den væg her. Metalvæg, okay? Den her inde bagved. Klar. 3, 2, 1. Jeg blev kigget. Top 13. Han er ham. What? VP min. VP. Han er lige. Okay, what? 18. What? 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 Det var bare what? Ja, han. Mate, 7 sekunder. Vi er nødt til at gøre noget. Kom. Jeg kan splashes. Hans mate sidder længere om i den anden der. 26. Nice. Så er de begge der, eller hvad? Skal jeg have med den? Hvad fuck? Hvad? Død? Hvad laver han? 30. Kød. Ja. Bare få det. Hvad er det, jeg ser på her? Minus begge. Ja. Jeg kan godt tilbage. Jeg måtte gømkønne, måske. Jeg er her. Jeg ved ikke, om jeg når for nogen nu. Det er fint. Jeg kommer herud. Du kan bare bruge en tool. Jeg dasher ikke engang frem. Ja, jeg har brugt 2. Som en fucking retard. Men det er fint. Jeg er næsten med dig. Og du kan finde mig. Chiller vi. Ja, jeg er med dig. Jeg er bare vent lige stille. Bare gømme mig. Das, når det er. Men vi kan måske gerne... Ja, ja, under. Vi er ikke dash inde. Vi ser nok ud på den anden side, tror jeg. Hvis vi kan hakke ind til højre, det kan I ikke herfra. Jeg tror bare, vi skal igennem her. Ja, vi er gode match. Vi skal ud foran det her, hurtigt. Der kan her, vi kommer ikke til at bygge. Okay, så skal vi bare bygge en base nu, der er stærk. Yes. Så skulle give jer en coin. Giv en coin. Jeg tager coin igen. Ja, ja, her. Jeg har 170. Ja. Her, tag Priet på ved siden af så. Kom. Ja, ja. Nu holder jeg den. Ja. Åh, så! Bare fuck det. Okay. Fisser her. Okay, jeg kommer til at dash 2 gange nok. Klar? Ja. Jeg er front. En gang var fint. Her! Midt dobbelt! Okay, jeg er mine. Så bare dør jeg finder det. Det er fint nok, Mats. Vi gør bare ved fisk. Ja. Du har en dash, ikke? Det er oppe ad en bakke, dog. Jeg har 2 dash stadig. Kom her ud her. Jeg kan ikke komme med dig. Okay, se om du kan finde mig. Jeg er ikke flere hårde nu. Okay, du er ikke helt inden. Jeg kommer op til dig. Få det ikke dit floor eller væg. Ja. Til venstre. Ja. Du tager BH? Bare lige ud. Ja. Ja. Nice. Giv ham coin igen. Ja, tag hår. Ja, ja. Giv ham coin. Vi er stadig gode med match. Ja. Ja, Sul har fint. Ja, bøger mig. Er du klar? 3, 2, 1. Ja. Du guller den vej. Kan vi komme ud? Bare kom ud foran. Der er ikke engang. Det bliver deres fylde. Ja. Okay, altså, hvordan har jeg så dårlige penge? Altså. Ja, jeg bliver nødt til at få penge, så. Ja, gør det. Jeg har 100 mats. Vi dasher bare herfra, okay? Hold dem pop. Ja. Dash, så skal vi lande i nærheden nogen, så skal vi fight, okay? Okay. Hvad mener du, har mange mats? Hvor mange mats har du? Ned ned. Jeg har 200 mats, 200 mats. Vi kan stadig. Ja, her er fint. Kom front. Ja, chill. Jeg har en missilebukser op. Der kom en ned til mig. Okay. Ja, bare se på zonen nu. Den kommer lige med til sekund. Så skal vi se at gøre noget. Du har en 0 mats. Cracket. Kan du komme med? Du har en 0 mats. Okay. Ja, altså. Jeg fik kill her, jeg går på det. Okay, jeg ser det, jeg ser det. Jeg har en banan, jeg skal nok finde dig. Kan du komme front med eller med? Ja. Hej der på månen, Har du mange mats at split? Kun der er en mats lige nu. Jeg er ikke. Ha, gør jeg ned? Okay. Yes, reload. Bare find en eller anden backzone her. Bare bliv ved med at tage fremad. Vi er ned her!
Hunt, jeg hopper ind. Cracken. Nice. Hunt dig en mat. Nice. Har du hvid healing ind? Nej, ingenting. Hopper slet ikke her. Ja. Godt. Ind i boksen, Nice. Ja, ikke på matchen. Igen. 3, vi tager det. Jamen, så får I bare kønnen. Han har godt drop om det. Det kan jeg ikke komme med. Okay. Du vil bare flyve venstre. Flyve venstre måske. Han vil nok rigtig gerne trade attack lige nu. Jeg er en af boblingene. Jeg er død. Okay. Det er vildt sådan, folk de bare begyndte at åbne på den måde der. Det er sådan anden gang, det sker i FNTS. Folk de ser bare, folk tager ud, så åbner de bare sådan og står klar på den måde der. Folk er crazy. Hvem mand der skal dø? Nej. Går den til 6-7? Nu er 6-7. Ja, 8 mand der skal dø. Holy shit. 400 mats. Prøv bare lige at hoppe ind. Kommer til at take her, man. Det er nok leder efter damage'en. Jeg håber ikke, at vi bokse for det dog, men okay. Jeg leder efter den. Ikke på... Ja, jo. Du har ikke noget healing nu, så search. Winden her. Hvor meget er det? Det er jo 105. Den går til 28. To mand skal dø. En der skal dø. Kom til at tække lidt. Det er kun dig. Eller det er kun en af skyen. Gå væk lige lidt. Right. Right. Jeg prøver at blive med en by. Du er buff. Nice, top 15. Indtæk. Godt clutch. I'm the one, I'm there. My bad. Ja, vi kan ikke lande, Jeg er fucking... Men mindre du er klart bedst. Du ikke. Det er ikke. Bare kom med. Er du sikker? Det tror jeg ikke, du er overhovedet, mate. Vi kan ikke gå den vej. Nu er vi til at mod Olympic. Jeg kan sgu ikke mod Olympic, mate. Jamen, vi kan ikke lande Barrows, når der går Nate-hold med, mate. Så dør vi sgu bare indsat. Ja. Lige her foran, jeg åbner. Gå tilbage. Gør ham her, måske. Okay. Han solo på mig. Hold tilbage, hold han solo lige på mig, måske. Okay, men vi er 200 blå, mate. Kom væk. Solo. Kom. Ja. Han gik ud. Du skal fisse, og så skal vi front. Vi skal nok til at sætte nogen der, så jeg tror bare en af jer skal penge ned. Ned venstre her, kom. Jeg tror vi chiller, mate. Kom front. Ej, der er 6 minutters dø. Ja. Men jeg har også fisse, hvis det er. Nice, vi er inde her. Og jeg smatser, og Sula ingen mats, mate. Spæk, spæk her. Spæk gulvet ud. Hvad bliver man svært? Du skal være klar til at fisse os på sekundet, okay? Ja. Ah, fisse nu. To mand, der styrke. Er der ikke nogen matcher, hva? 24? Den, okay. Nej. Spiller. Den er mig. Jeg tager to op. Du er nødt til at stoppe her. Jeg skal vente på dig. Jeg er one. Du har ingen match. Oh, ja. Jeg er død. Jeg har aldrig nogen match. Sådan der. Ja, men han, nu chiller vi. Bro, han skal jo også sådan, like, prøv at imagine, hvis han lavede en safe wall, og så det ikke var safe wall. Altså, det ville fandme være skold. Ja, lad os gå ham der. Han sender. Han død. Kan du tage på det? Tag på det. Så ligger det lige foran. Du skal tage, vi er ikke inde, mate. Nej, pas på, at de ikke åbner ud. Ja, jeg ser det. Er det good? Ja. Nu er der en kommer. Kom ned. Ja. Jeg fisser her. Nu til at holde. Han til fisser, okay? Hvis han åbner igen. Okay. Du er nødt til at droppe noget healing, hvis du har. Gem en fisk. Nej, ikke god. Vi skal bruge til rotation. Okay. Jeg kan godt se, at vi skal bruge en splash her. Du kan farme til 3 derovre, det er bare for at give jer en bed med. Hvad har du af matchen? Jeg har fået zonen. Jeg er 208. Jeg har 100 metal. De begynder at tage ting dernede nu. Deres er dobbelt. Det er deres. Du sidder bare oven på deres dobbelt. Bare chill, bare kom ind. Vi skal bare lige bruge point mere her. Det er nok ikke aktuelt her. Kig her. Jeg skal splashe en gang. Ja, jeg fisser her, så skal du med, okay? Ja, jeg tror, I skal sende nogen her. I skal bare blive en gut, hvis der er i. Bare lige vent i luften her. Ja, for mig. Hvidskin, hvid 60. Jeg prøver ikke.
Kan du komme til mine ting? Ja, vi har ikke noget fest nu. I basic ja. Inden, måske bare lige type ind, men så har jeg i hvert fald noget. Skal vi reload? Okay. Jeg er derinde, de kigger på os. Ja, jeg har 8 bælts, 7 bælts med. Ja, ja, du, jeg har 7. Det er lidt inden her. Ja. Så er jeg lige sådan over. Jeg pisser os. Ja, gør ja, det. I vil nødt til at have nogle vejen, altså. Ja. Jeg er ikke med. Jeg ved. Jeg forstår ikke, hvordan man får repushet den mesa her. Jeg fatter ikke, hvordan folk de gør det.